bare det nederen tur i S-toget. Alle folk snakker bare om krig og sygdom, du ved, og det der med Gaddafi og sådan noget. Altså det er så tavligt på en måde at høre på. Jeg håber bare, at træningen nu her vil kunne hjælpe på det. Håber du ikke? Er du også klar på at træne? Ja, jo. Jamen, jeg skal i hvert fald med til træning. Men det er jo første gang for mig, så du må lige hjælpe mig ind i det og sådan noget. Men han lyder som en cool fyr om torsdag, der skal med, så til afsted. Så har du prøvet noget lignende før? Altså noget med frisbee i skolen eller sådan noget? Nej, jo, altså jeg er jo meget sportsfyr. Vant til bolde og så videre, så jeg tror sgu, så man har jo selvfølgelig spillet lidt frisbee på stranden. Der var i Mallorca, sommerferie og så videre. Jamen det er altså ikke det samme det her. Det er det ikke? Ej, overhovedet ikke. Det er meget mere teknisk. Okay. Har du stadig sammen med hende der Sofie, eller? Fie? Nej, vi slår op en uge siden, altså der er ikke noget mellem os mere, altså hun, vi var så forskellige. Nej, jeg synes også jeg kunne ikke lide hende allerede fra starten af. Jeg synes hun var nederen. Hun ville jo aldrig med til noget. Altså, bare sidde hjemme under dynen og se film dagen lang. Det kan man selvfølgelig også gøre, det er også hyggeligt. 1 gang om ugen, men 6 gange om ugen, så tager det overhånd, ikke også? Så det er sgu, så skal vi, så tager vi i byen efter frisbee-træning. Ja, men altså, jeg skal bare glemme hende. Ja. Vi kan ikke nå det alligevel. Vi gik ikke hurtigt nok. Shit. Hvad gør vi så? Så tager vi i byen i stedet for. Så kan vi tage i byen. Så drikker vi hjemme med mig. Kom videre. Kom i gang. Byen? Ja, det er en mulighed. Det kunne være fedt. Jeg ved bare ikke, jeg har været ret meget i byen her de sidste dage. Det kan vi selvfølgelig også. Men hvad drikker du? Jeg ved sgu da godt. Jack D. Cola. Jack D. Cola? Er det ikke lidt dyrt? I længden jo, men jeg synes sgu, det er den bedste rom. Så. Ja. Hvad med dig? Jeg drikker mest øl. Det gør jeg sgu også. Nej. Jeg drikker D. Cola. Jack D. Ja. D. Cola? Jack Daniels! JD! Nå ja. Det har ikke smagt så mange. Nej. Drikker mest øl. Det gør jeg også. Nej. Jo. Drikker D. Cola. Ja, og øl. Nå. Så lad os... Hvad nu? Hvor er min telefon hen? Hvad har du mistet? Min telefon? Hvor er den henne? Har du mistet din telefon? Prøv lige tjek. Jeg har den her. Det er ikke helt. Kan du lige få nu hjælp nu for Jeg ved ikke, jeg skal gøre det. Kom, jeg har ikke iPhone. Hvad? Har du iPhone? Nej. Ja, det må være det. Det var det. Så igen. 198. Ja. Ja. Der er ikke nogen med kassen. Den er herinde. Vi skal købe det om foran. Okay. Gulddam Tuborg. Pengestinger. Tand. Og læbepomade kan jeg godt bruge. Batteri. I couldn't believe what I had experienced today. This new friend of mine, he lost his phone. We walked in the park. We had this talk together. This was the best day ever. It was still so weird. Yes.